skal jo op på det træningsniveau der, ikke? Og hvis det er en fornøjelse for en at gøre det, så er det jo ikke sådan. Han var tømmer? Nej. Det er lillebroren. Jeg flyttede den på et tidspunkt i Sangerup fra en ejendom. Hvor er kirken? Lige over på gadekæderen, der står for en lille bagtagsten med en kronekron. Jeg har spurgt alle, hvad fanden er den kronekron. Ja, det er der ingen, der kan sige. Jeg siger bare, at det er kronekron. Er det ikke sådan, det her?